Så er vi klar, bare. Det har bare lagt dig inde i et halvt år. Ja. Jeg tror, det er for, at vi har skudt os sammen til det. Men inde i vores skab her, der er der rigtig guffe luft. Der er nemlig den her live. Hot Chip Channels. Ja, verdens stærkeste chili. Nej, ikke verdens. Det er verdens stærke. Jeg tror, det. Nej, verdens stærkeste chips. Den er i hvert fald meget stærk. Og vi har to. En til at svære til jer, der. Yes, okay. Hej og velkommen til Kaber! Live! Vi skal som sagt spise dem her. Men de er sådan helt slidte, er det fordi de har lagt den i 40 år? Ja, de har ligget der lidt længe. Du har så meget chili lort inde i køleskabet. Du spiser den der oven på leverpostej, spiser du, hvad er det, det hedder? Så tror jeg, vi skal i gang. Jeg kan godt lide chili, men jeg kan sgu da ikke lide så stærk en chili her. Det har vist sig et par gange. At du er immun over for stærk chili. At du reagerer lidt voldsommere, end jeg gør. Skal vi prøve at se, hvem der er bedst til det her? Ja. Det er jo ikke sjovt at lave en challenge, hvis der ikke er en udfordring til taberen. Hedder det ikke en straf? En straf. Og jeg ved godt, du var lidt imod den idé, og det handler vel nok om, at du godt ved, hvem der måske taber. Det kan også være mig. Det vi har fundet på, som nok mest er Leifes ønsketænkning, det er, at den der taber, skal bare sige, hvad det er, han skal, eller hun. Ordne ukrudt mellem fliserne. Kasper, han hjælper aldrig med haven. Så jeg tænkte, okay, det kan være, at Kasper han taber nu. Og så får jeg ham til at ordne ukrudt mellem vores fliser. Der er så meget. Ja, den har du gennemtænkt. Vi skal se, hvor lang tid vi kan holde til at spise den her chips uden at drikke mælk. Ja. Den, der først bliver nødt til at drikke mælk, har tabt. Så efter man har totalt smadret sin smagsløg, og det der, så skal man sidde ude på alle fire over den ukrudt. Yes. Har du læst, hvad det er for noget chili, der er i? Nej, er det sådan noget Carolina Heat Hands? Ja, det er Carolina Reaper krydderi, og så er der noget Trinidad Scorpion. Scorpion! Moruga. Det er oregano. Det her, det er ikke beregnet til børn, gravide og til at indtage. Jeg har mest nøje over, at den kun vejer 3 gram. Jeg er faktisk lidt nervøs. Det her, det er så. Ej, står der bare! Rip! Rip! Ej, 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 der er en handske i. Okay, nøj. Man skal simpelthen have en handske på. Jeg har lidt nøje over det, fordi det er sådan lidt. Er det bare noget, de gør sådan for ren gimmick? Eller er det fordi, det reelt set klør sygt meget på huden? Har du ikke prøvet at få chili på fingrene, når du har skåret? Så begynder det at klø helt vildt. Min mund? Min mund er sgu da mere følsom. Men jeg tror mere, at din mund kan opløse, eller hvad hedder det? Ej, jeg kan ikke lide det her light. Jeg hader alt ved det her. Okay. Ej, der er også bare sygt meget. Ej, der er jo sygt meget krydderi på. Ej. Ej, der er mere på min. Der er mere på min. Ad, hvorfor min sådan helt sort? Ad! Min er helt sort. Føj for helvede. Ej, vi bytter. Nej, det gør vi ikke. Den ser fandme for gammel ud. Ej, det lugter af citron. Min dufter af prut. Så min har bare. Min er nøje. Min er forbrændt. Må jeg ikke lige prøve at lugte til din? Det sagde hun ikke over. Jeg synes, at få chili op i næsen. Bare jeg duft til vidt. Bare tag nogle snifs. Ej, ad din, den lugter. Det sagde hun ikke over. Du passer på næsen. Ej, min, det er bare prut. Det er ren prut. Så du bare fået en land med leverpostej på. Ej, men hvorfor det her? Okay, nok at vi skal æde det her, men min, det ligner en, der er 4 år for gammel. Jeg synes, for chili i det. Det var da duftet, så røg der noget krydderi op. Jeg skal nys. Du skal ikke nys på mig. Og heller ikke over på min chips. Vi har ikke engang indtaget det endnu. Jeg er bare allerede i gang her. Men altså, skal vi ikke bare starte? Du trækker tiden. Jamen, jeg har spist verdens stærkeste vingummi. Det kan jeg godt klare stærkeste chip, der er 4 år for gammel. Skal vi ikke bare sige en bid? Jeg sveder helt seriøst. Jeg sveder nu. Vi er ikke engang gået i gang. Gider du tage dine chips? Okay, er du klar? Jeg har nøje over. Jeg skal lige være Kasper, sikker. Kasper, altså helt seriøst. Tag det nu som en mand. Du er over 30. Ej, lad være. Okay, jeg har. Nej, okay, det gør jeg bagefter. Nej, okay, er du klar eller? Kom nu, jeg er har været klar de sidste 5 minutter. Hvor stor bid er det? Er det sådan hernede til? Ja, så altså, vi skal jo tage en bid. Ja. Som hvis, altså. Ikke en lille nip. Er jeg klar? Kom nu, gamle. Skål. Skål. Jeg skal ikke røre med den der lorte chili. Nej, der er lort på min. Den smager sikkert fucking dårligt. Jeg brækker mig af smagen nu. Ej, vi har meget krydderi på. Jeg fik krydderi ved lukkerne. Ej, det er ikke godt, hvis vi får det i lukkerne. Kommer det nu. Så
smager bare fucking dårligt. Fuck, det kommer nu. Skal du have noget mælk? Nej, jeg har noget fucking chili ned her. Vand må man heller ikke tage. Nej, men jeg må sgu godt stå ved håndvasken. Rygler. Gå nu væk. Ej, så vand. Vigge, om du har tabt? Ja, for helvede. Ej, jeg kan ikke være min krop. Jeg har nogensinde lavet noget med chili. Jeg har snot ud af næsen. Hvor er det dum i dag? Hvordan har du det? Ikke så godt. Jeg tror bare, jeg er lidt bedre til at håndtere smerten, end du er. Tror jeg. Så tror jeg da, hvis ikke du skal prøve at være gravid. Det skulle da ikke ligesom det her, det skulle da være. Det er bare sådan, lige så snart jeg ikke har noget ind i munden, så brænder det bare. Ja, jeg prøvede at sluge mælken, jeg ved ikke hvor mange gange. For jeg bare kastet op igen. Jeg har snart hængt ud af mig selv i alle huller. Vi har spist den samme chips, I gør. Ja. Men jeg står bare her og går ind i mig selv herover. Ja, jeg gør noget af min hals. Mm-mm. Min hals, den er helt tør. Du går fandme ikke ind i dig selv, mand. Jeg tror, at hele nabolaget hørte dig. Jeg har kravlet op i mig selv. Mm. Lige nu er det bare min mund, og jeg har kraftigt måttet terroriseret hele min mund med mælk. Lige nu er det kun din mund. Hvor fanden skulle det ellers være? Mine læber, de svier, så det hjælper lige at spytte vand ud. Jeg prøver lidt at trukke mig selv lige nu. I håber, at jeg ikke slukker vand. Altså, du er simpelthen bare gået i bad, eller hvad? Altså, du er så... Så dine øjne, de er helt røde. Står og bader i vand lige nu. Hvad fanden skulle jeg ellers bade i? Okay, jeg er lidt rød. Du har hul i underbukserne. Har jeg det? Hvad er der? Du er snot, der bare har løb ud af næsten. Ad, gå væk, jeg kan ikke gå ind til dig. Jeg ved egentlig om, at det her, det gør vi aldrig igen. Jeg gider ikke mere chili. Nej, det var meget stærkt. Jeg ved ikke, hvorfor fuck jeg kom på den. Det plejer at være dig, der fik det her ord. Altså, jeg vil sige, at den, der er mest medtaget lige nu i døren. At jeg er mest medtaget? Ja. Det brænder også inde i min mund. Så vi to er bare så forskellige. Hvis du banker dit store tog ind i bordet, så skriger du. Og når jeg gør det, så skriger jeg ind i mig selv. Går bare derud og ved at brøde. Så er der mig, der står musestille inde i håndvasken. Jeg bare går ind i mig selv. Altså... Ej. Jeg skal ikke se noget. Nej, det var bare lige at vise dig. Nej! Jeg ser lige sin snørhals der. Kasper, tror du seriøst kameraet gider se det? Ja. Føj! Det værste er, da jeg stod og spiste den der chips der, så var jeg sådan lidt, okay, altså det her, det kan jeg jo egentlig godt holde ud. Er der et eller andet galt med min smagsløg, siden det ikke er så stærkt? Og så lige pludselig så eksploderede det bare. Øj! Og hvor lang tid har det varet nu? 10 minutter, hvor vi bare stod i smerter? Jeg har ikke følelse for, hvor lang tid jeg har stået. Det var forfærdeligt. Det var da sjovt. Det var nok den værste challenge, vi nogensinde har lavet, synes jeg. Hold kæft, mand, det gør bare ondt. Det var forfærdeligt. Min mund var helt tapetseret med mælk.
og der, men min hals hernede var helt tør, fordi mælken ikke kunne komme ned. Det var derfor, jeg lød som om jeg knækkede mig. Det var fordi, jeg prøvede at sluge mælken, og så kom det op igen. Og du er helt færdig, mand. Jeg har det rigtig godt. Men jeg føler virkelig kun lige, at jeg lige skal gøre sådan, og så brækker jeg mig lige nu. Det er da nok, fordi du har drukket 2 liter mælk. Din mave er bare helt oppustet. Ej, Kasper, det hele er vådt. Det kan jeg ikke gøre for, jeg har snotnæse. Har jeg et snotter på vej ved næsen? Ja, og det er så ulækkert. Seriøst. Har jeg det? Ja. Ej! Hvorfor gør du det der? Som om jeg ikke har det slet nok i forvejen. Jeg ved ikke, hvad man kunne se, men det var fandme ulækkert. Altså helt seriøst, er du 30? Ej! Altså, I synes, jeg vil brække mig. Hvis I har lavet den her challenge også, så skriv det seriøst lige i kommentarfeltet, og hvordan det gik. Fordi det kunne jeg faktisk sygt godt tænke mig at høre, fordi det var stærkt. Ej, for pudset. Jeg kan ikke mere, Kasper. Jeg får dig lige næse. Ad, hvor klamt. Ja, der er masser, du skal ordne, Kaps. Ja, der er lidt endnu. Ja. Ej. Kommer der noget der? Kommer der en bil? Jeg skal lige væk. Det er fandme pinligt, det her.